Hvad så, Wussi? Wussi, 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 kom her, Wussi! Hvordan? Lure? Oh, nej, vi skal lure. Lure nogle folk? As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun. You were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination. Hey, what's the big deal? Why don't you cruise on out of here, lead them to a place quiet, and cap they flat asses? Yeah. No offense. None taken. We find you funny. Long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple. Amazing. Your success will be rewarded, Mr. Johnson. Yeah! Præmier! Løn! Hvad vi nu skulle have? Vi skal ud på farlig mission nu. Folk kan, eller... Woozies fjender kan ikke se, de er mig egentlig i bilen, så derfor følger de bare efter mig lige om lidt. Fordi det er dem, de vil have ramt på, men de får ramt på mig, hvis man kan sige det. Men... er jeg alligevel ikke, fordi jeg får ramt på dem først? Det giver meget mening jo, så endnu en lang køretur. Yeah, elsker køreture, de er så dejlige og lange og langtrukket og kedelige og nederen og ikke sjove og svære og kedelige og... ja, okay, jeg skal nok klippe, til vi kommer frem til stedet, vi skal være nu. Åh, så er vi her. Lad os se, hvilke finurligheder vi skal lege nu. Ja, der kommer de efter mig. Follow the checkpoint. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Nu kan jeg huske, at den her mission er. Fuck ja, yeah, man. Do not leave the decoy car. Fordi de kan ikke se, at det er mig herinde, jo. Kan I ikke bare smutte med jer? Nej, er du værd? Fuck ja, yeah, man. Kan jeg ikke lige skyde jer eller sådan noget? Nej, nu har jeg altså taget for patroner. Yeah. Lad mig nu være! Lad være med at skyde på min bil! Jeg har kun lejet den! Kan I ikke lige køre galt eller sådan noget? Det kunne være så dejligt. Hvor? Hey. De er røg bagud, og så skal jeg bare køre. Ej, ja, selvfølgelig så er de pisse hurtige på deres dumme crosser. Kan I ikke lige køre galt igen? Åh, der er en sten, eller nej, det var et busk. Nå, ja. Ja, jeg sagde busk. Ja, det er sjovt, fordi det er et busk. Lad være med at skyde på mig! Lad nu være! Nej, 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 nej! Hvis bare jeg kunne slå dem ud, eller sådan noget. Jeg kan også bare køre pisse på stærkt, som jeg gør lige nu. Det fungerer også. Jeg klarer mig. Og nu skal jeg til højre. Jeg kører faktisk meget godt i dag, synes jeg, i lang grund. I forhold til sidste gang, så kørte jeg jo bare... det var en, der kørte galt der. Sidste gang gik det bare af helvedes til. Eller alle... alle de gange, jeg sidste gang har spillet, der er det bare gået af helvede til, når jeg har kørt. Men i dag, der går det faktisk meget godt. Jeg ved ikke lige, hvad der sker, om det er mig, der er i et, en god mode i dag, eller har en god chi i dag. Hvis jeg skal være helt poetisk eller sådan noget. Men det går meget fint i dag, når jeg kører, synes jeg. Kan også være, at jeg bare har våg. Kan også bare være, at jeg har bare en god dag. In the desert, oh, they won't remember your name. Na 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 na, na na da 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 da. Oh, pas på. Hvad laver der en tom motorcykel med på vejen? The fuck? Nå, men hvis det, jeg tror snart vi er her faktisk. Det er inde på den der, det her stoppested her, vi skal være.
Åh, yes, mand. Det gik da fint. Det gik meget fint. Hey, hvad ved du nu? Hey. Mr. Johnson, it's Guppy. Are you okay? Guppy? Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mr. Ramfire Lee, get out alright? Yes, Woozy has taken him to safety. Thank you. Cool. Jamen, det var see lidt. You later, man. Det gik da fint. It's decoy! Back to Chinatown! Haha, ha, I blev narret, dumme svin. Og 8.000 store. Er de store? Ej, hvor dejligt, masser af penge, yeah. Hvad det er egentlig? Er der noget? Jeg kan gå ind i den her. Jeg kan gå ind i den her. Hvad er det for noget? Hvad er det her? Hvad er det her? Hå? Ah, wow. 24-7, det har jeg ikke set før. Hå? Ah. Ah. Supermarked. Okay. Ligesom 7-Eleven eller sådan noget, tror jeg. Se lige alle de produkter, der man kan få den morgenmad der. Oh. Jeg tror, det eneste, man kan lave herinde, det er at få nogle snacks her fra maskinen her. Ja, ja, lad os lige få nogle flere. Og oh, der er fryspizza derovre. Og der er mælk, og der er CJ. Oh, men. Og masser af morgenmad. Er det slik der, der handler sodavand? Åh, oh. Oh, se den røv der. Åh, oh. Pixeleret røv. Åh, oh, hvor det dejligt. Oh, vent. Nu skal jeg heller ikke bruge alle mine penge på snacks. Hey! Minigames! Yeah! Lad os spille et spil ind i et spil! Piu, piu, piu! Hvordan skyder jeg? Hvordan? Sådan der! Piu, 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 piu. I har ikke en chance mod mig, rumvæsner. Piu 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 piu. Fuck ja, jeg smødrer. Det gjorde jeg også i går, men ja, fuck dem alligevel. Piu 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 piu. Åh, så er lige den undvielse der. Åh, jeg er bare pro til det her spil her. Åh, der gør jeg det igen. Ja, jeg fik en ting. Piu, piu, piu. Nej, jeg gik ud af det. Nej, jeg kom til at trykke på en trækant. Det var ikke meningen. Nej. Piu, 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 piu. Jeg dør overhovedet ikke. Jeg mister ikke engang noget liv. Hvor? Jeg mistede liv. Men det kan være, at det var bevidst, at jeg mistede liv der. Hvad sker der, hvis jeg bare så stille? Nu vil jeg gerne bare prøve at dø og se, hvad der sker. LOL, det var da. Jeg kan bare så Hvad sker der? Warping. Anden level. Level 2. Fuck, jeg er hård til det her. Ja, yeah, man skal bare så stille og skyde dem jo. Det er sådan, man får dem. Hvis man lige kan ramme. Og jeg mister lige 60% her. Ja, yeah, fuck yeah! Spawn kill! Jeg vil gerne op på 10.000. Jeg var på 10.000, så stopper jeg der. Kom her! Hallo! Jeg fik kun en der, hold da helt op. Ja, yeah, spawn kill! Fuck yeah! Ja, yeah, 10.000! Fuck, jeg er vild til det her. Yeah, og level 6. Se, hvor længe jeg kan klare den. Nej, game over. Åh. Hey, jeg fik da næsten. Jeg kom på en topscore liste i hvert fald. Nå. Når jeg spiller sådan nogle spil her med 60-cifrede highscore ting, man kan trykke på, så skriver jeg altid mit første initial og hvad år det er. Så jeg skriver R. 1-5, fordi det er 2015, sådan, yeah, jeg er så dygtig. Hvad hedder det spil her? They crawled from your anus. Det er sjovt, fordi det står, der står anus. Ah, så er det vist tid til en Zero-mission, synes jeg. Og ja, jeg elsker at se seriøst Zero's missioner her. Se bort fra den første af, i hvert fald. To engage with destiny, good or bad. What the hell are you talking ja, about, man? The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat. Carl,
Will you be my second? Here are some letters. I've left everything to you in case I don't make it. Please. Already on it! What's wrong with you, man? We are crossing the Rubicon. I am to engage in battle with Berkeley. At stake, honor, and our very lives. What? It's funny. I've never noticed before how beautiful this time of year can be. I may never again see Rome in the springtime. Come on with all the talking, man. Is you gonna battle Berkeley or what? It's a fight to the death. Come hither. Hither, come hither. Behold, jeg er den der sjov, den her. No man's land. Man, y'all take this shit seriously. Berkeley's headquarters is across no man's land. I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can. If I get the bandit into Berkeley's base, he must leave San Fierro for good. Let battle commence! Hvad er så sjov, den her mission her. Det er helt vildt. Jeg elsker den. Sådan en hel miniatyrkrig her. Med fjernstyret demstutter. Kom her. Hvordan? Sådan der. Carl, så lige, don't be an idiot. Use the goblin to move that barrel. Skal lige have styr på kontrollerne igen. Hallo. Nå, jeg skal hjem til basen og bruge en bro, tror jeg. Brille. Klokken ringer 11. Jeg havde noget der, man prøver at trykke den spiren i bund, så er det, man helikopteren kommer op i ansigtet på en. Nå. Giv mig en brille. Ja. Brille. Klokken ringer 11. Kom her. Åh nej. Han er tæt på broen. Han er tæt på broen. No. Ja, vi har den. Kom så. Jeg har det, Zero. Jeg har dig. Jeg har dig. Værsgo. Så tror jeg lige, at jeg skal have en bombe. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress. Yes, man. Og så tror jeg også, at hvis der får noget tid til år, så skal jeg nok prøve at skyde hans helikopter ned med sådan en bombe her. Fordi det er en stor hjælp. Jamen, jeg elsker seriøst den her mission her. Det er en af mine yndlings, altså. Det er så pisse skægt at skyde med, eller styre de her små helikopter demstutter her. Da jeg spillede det fast på gangen, der var det pisse irriterende, fordi at jeg ikke rigtig kunne finde ud af det. Kom så, er den død? Dør den? Ja, okay, den dør. Nu skal jeg også selv passe på. Det var nok en af de største fejl, jeg gjorde til at begynde med. Det var, at jeg blev ved med at skyde bomberne ned og så blive ramt selv. Kom så. Fuck dig, barrel. Barrel! Så skal jeg have fat i en bombe mere til den næste. Nej, han er blokeret. Fuck, mand. Hent lige en bombe, Zero! Det er egentlig ret smart, at han havde Zero, fordi at... Stupid barrel. Fordi så har han ikke, så har han aldrig nogensinde nummer 1. Han er altid før nummer 1. Det er pisse smart, egentlig. Jeg skal lige have... Ja, det ved jeg godt. Jeg har hørt dig. Jeg skal bare lige have skudt den her tank ned. Bum. Er det en penis, det der? Carl, move that barrel. Er det en penis, det der? Det er noget mærkværdigt penis, i hvert fald så. Så tror jeg, så skal jeg have fat i en bro. Tror jeg. Er det ikke også en... Eller stop. Vent lige lidt. Er det ikke en bro, jeg skal have fat i? Jo, jeg skal have fat i en bro. Bro, brille. Klokken ringer 11. Da. Get a plank. Det er planke. Meget mærkværdig planke, men altså... Der er i hvert fald ikke lavet af træ, ser det ud til. Jeg synes, det er pisseskægt, det her. Det er stadig pisseskægt. Jeg kan simpelthen ikke sige nok, hvor meget jeg elsker den her mission. Den er så... Yeah! Miniatyrkrig! Get me a plank to cross that river. Ja, så Zero. Ingen grund til at hunse. Og væk med den her også. Carl, move the obstruction. Nå, der er også en der.
Undskyld, Zero, det havde jeg ikke set. Så skal jeg have fat i en bombe. Jeg tror ikke, jeg når at skyde den her helikopter ned. Det er altså en meget god fordel, men men ja. Måske jeg stadig nå det. Der er ikke engang jeg tror halvdelen af tiden lige har gået, men vi er meget godt dyr på det i hvert fald. Så er det bare den sidste tank her, vi skal have skudt ned. Carl, I'm blocked. Igen? Nej, det er bøgeligt, og hvem er smule skide tønder ned nu? Skide tønder, ja. Han sætter dem ikke engang på vejen mere. Yes. Se de store kasser der. Yes. Så har vi ham. Vi har det, we got this. Another cursed barrel in the way. Stupid barrel. Fuck dig, Berkeley, og din lortehelikopter ligner meget min. Ah, se, du kan ikke engang kramme vejen. Ja, yeah, vi gjorde det! Berkeley, yeah. You, sir, are a loser. Leave the field of battle in shame, pack up your crummy mail order business, and get out of my town! Carl, yeah, smooth meta Berkeley. Like me could want in a second. Sir, fuck dig! Fuck dig, dig! Jamen, mange tak, Zero. Ja, yeah, nu ejer vi Bixen. Så hyggelig. Og nu tjener vi også penge på det her lort her. Ja. Yeah. Fuck, hvor er det dejligt, mand. Så er vi også... Så er vi desværre færdige med Zeros missioner. De var sjove, så længe de varede i hvert fald. Jamen, jeg elsker seriøst de sidste to missioner her med... med flyet der. Selvom at vi klarede os meget dårligt, da vi spillede den der flymission der. Altså den anden flymission der med, hvor vi skulle skyde nogle af Berkeleys fragtmænd ned og den slags. Den måtte jeg igennem et par gange, men den sidste her, det er seriøst en af mine yndlingsmissioner, hele Kitasen Andreas. Den er så sjov. Men det var farvel og tak til Zero i hvert fald.